har du det med indvandrere? Altså, jeg har aldrig kendt en indvandrer eller en af deres efterkommere, og jeg kan heller ikke se, hvem eller hvordan jeg skulle kunne få en relation til en indvandrer. Og så er der også så meget medierne, der viser, at vi er så forskellige, og jeg tror ikke, det er muligt at forene indvandrere og danskere. Hvad hedder du? Jeg er Hilda Sultan. Hvor gammel er du? 47 år. Hvordan har du det med indvandrere nu, efter du har mødt Sultan? Efter jeg har mødt Sultan, er min fordom virkelig blevet afkræftet. Hun var slet ikke, som jeg havde forventet, og forskellen mellem os var slet ikke så stor. Så jeg tror, i fremtiden så vil jeg i hvert fald give et smil til Sultan, når jeg møder hende igen. Og jeg tror i hvert fald også, at jeg vil være mere imødekommende over for andre indvandrere. For de kan vel ikke være så hadske og fjendske, som medierne siger, når der er folk som Sultan.